Jamen hvad så folkens, så velkommen til noget mere Metro Last Light. Det er nu episode, eller part 3 i min walkthrough, kan man godt kalde det. Det er faktisk en walkthrough, for jeg vil gå igennem det hele. Ja. Og jeg har... Ej, okay, det er måske... Nå, okay, godt. Jeg tror lige, man kunne gå igennem dem der. Det ville måske være lidt fail, men jeg har virkelig et problem, fordi... det er måske lidt... Jeg synes, det er fucking irriterende, for jeg har stort set ingen skud hver gang. Og så skal jeg lige skyde to gange, prøv at se. Og så har jeg ingen... Jeg kan nå at dræbe et menneske, så skal jeg fucking have... Så nu skal vi altså være ninja her. Og lige tænker os om. Så laver vi altså sne leje. Så er der fandme mennesker der. Dem skal vi nok lige have... Jeg tror, vi bliver nødt til at tage. Nu skal vi lige tænke os om. Hvis vi tager ham der, så de to. Okay. 3. 2. 1. Og se, jeg kan skyde en. Og så skal jeg fucking bruge kniv. Der kommer ham der faggotjørn der. Kom så. There is no way to hide. Okay. Kom så. Idiot, mand. Så dør du kraftedeme med dit... Hallo? Jeg bliver nødt til at dræbe, for jeg har stort set ikke noget. Jeg bliver nødt til at dræbe med kniv. Så har vi noget... Der står der en der. Prøv at se, mand. Han døde hurtigt, ham der. Hallo? Død over på armen. Jeg har kraftedeme ikke nogen skud. Så tager vi ham med kniv. Hvad fanden skete der? Hvordan fanden kunne han dø? Jeg skal på, at vi skal den her vej. Hold da vent. Sådan. Så har vi lige nogle flere skud. Skal vi ind her? Lækker, lækker. Er det også noget? Sådan, nu har vi sgu. Godt lavet, mand. Okay, den er låst. Kan man ikke springe den eller andet? Har man ikke noget springstrøf? Gasmaske. Selvfølgelig. Nå. Så må vi jo finde en anden vej ud. Det bliver fandme spændende, det gør. Har vi ikke været her? Jo, det var her, vi kom fra. Jeg er sgu lidt væk på drugs. Nej, det er jeg jo ikke. 2. Spændende. Der kan man gå ind. Og det er jo nok... jeg gider ikke. Hvad fanden var det der? Er der sådan en en lys ting? Vi skal lige ind. Hvad sker der her? Jeg tror ikke, man kan gå den her. Var det til, at man ikke kan løbe? Eller gå hurtigt, eller hvad? Jeg tror ikke, man kan komme den her. Jeg tror bare, vi skal ned her. Så må vi helt bare ned her. Fedt. Hvor fanden vi skal... Jeg synes vandet det er sgu meget godt lavet. Jeg skal nok ind her. Hej med dig. Skal du dø? Ja, det skal du. Kom så. Sådan. Fuck, det er fedt spil der. Jeg synes sgu det er sgu underholdende. Det er fedt, det er lækkert, god historie indtil videre til en Hallo? Jeg skulle nok ikke have gået... Okay, vi skal nok derind. Hvad fuck er det der?
kan ikke skyde, mand. Der er ingen skud. Jeg kan ikke gøre en skid. Kom så. Så er der. No. Ej, hvor irriterende. Jeg tror det. Hvad fanden sker der, mand? Så jeg har ingen skud, mand. Jeg kan jo stort set ikke dræbe nogen. Det er et fail, mand, altså. Hvad fanden er det med dem, mand? Det er måske lidt irriterende, synes jeg. Se om vi kan huske det. Så døde du med dig, mand. Så dø dog for helvede! Fuck, hvor er det klamt, det der. Kom så. Jeg skal lade mig gå så hurtigt. Så vi tager det bare slowligt. Ikke lige det sted, det er lige meget. Bare herfra. Hvor var vi tøjt sluppet nu? Så de ikke ved, at jeg er der. Ah, den var der sgu da lige før. Han er åbenbart. Han er taget hjem. Fuck, han så os. Bare gør så for, at de kommer ind. De kommer nu. Har man ikke en granat eller noget andet? Kom så. Kan vi ikke køre op? Fuck, kom nu, mand. Skal jeg kræfte mig? Hvad fuck sker der med mig, mand? Shit, de er jo sindssyge. Okay, så prøver vi igen. For at være tredje gang nu. Jeg tror sgu lige, jeg blev opdaget der. For det der musik der, det var godt nok. Hold da vand. Kan man gå igennem der? Hvad så? Det er sikkert sådan en gang, som der bare er... Sådan der er blind. Eller et andet. Det kunne faktisk godt være, at man skal gå den her vej i stedet så. Nej, det får ud til det samme. Ser det ud som om. Der fører kraft med til starten. Fuck, hvor genialt lavet egentlig. Jeg tror, jeg skal lige slappe lidt af nu. Og lige slappe lidt af. Hvad er det der? Noget mere... armor. Fuck, hvor fedt. Det er sikkert også en plan vej. Nu fører den sikkert hen til... Det ved jeg sgu ikke. Hvor fanden er vi nu hen? Fuck, jeg skal passe på nu, jeg skal. Ender fandme ikke, hvor vi er hen. Jeg har ikke en skid styr på det. Der står sådan en børgejørn der, og han skal dø nu. Jeg skal huske hans. Det er sådan en lille security room her. Okay. Jeg tænker, vi skal den vej. Jeg vil skyde på det. Men ja, jeg håber, I nyder noget andet end... Det er så vanligt, så der kommer lidt mere forskelligt. Jeg ved ikke, om der er kommet det, om det er kommet op her, men der vil komme noget Assassin's Creed. Back Black. Ikke Back, men Back. Black Flag. 3'eren, mand. Jeg ved ikke en skid om Assassin's Creed, men jeg tænkte, at I gerne vil se det. Så jeg tænkte, det vil jeg sgu gerne. Hej du, hvad så? Hvor dumt det der. Det er dumt det der.
men det går nok. Nå, hvad er det så? Hvad kan jeg så? Er der noget? Noget loot. Og en kniv. Åh, jeg skal sgu ikke stå under den dør. De er altså ikke særlig kloge, de der. Og så er det bare mig, der er beast. Så det er dog med dig, mand. Det tænder, man ikke har nogen granater. Det har man sikkert også, men hvor, det ved jeg sgu ikke. Og nu har jeg ikke flere. Der er ikke flere. Hallo? Åh, hvad er det? Kom så med den der. Det vil jeg gerne have. Kom så. Fuck, det er tæt på. Nu må jeg... Kom nu. Jeg har ingen. Hej med dig. Hvad fanden laver de der? Er der noget våben herovre? Det var meget fedt lavet det der. Skal vi sgu også lige huske hans. Så vi ikke fucker op. Åh nej, er de der sindssyge der igen? Ja, de er der. Prøv lige at vente. Jeg skal lige hurtigt se noget. Weapons. Fire. Hvad fanden er det der? Melee attack. Secondary reload. Prøv lige at vente. Hvad fanden var det, det var på? Måske lige et fail det her, men ja ja. Okay, V. Lad os lige prøve det. Jeg aner ikke, hvad det er. Det ser da meget sejt ud. Har vi ikke noget mere? Lad os lige se, hvad for nogle våben vi har. Vi har kun den der. Okay. Så, nu har vi ikke flere skud. Nu skal vi lige tilbage her. Det kan godt være, det fail, at vi bare flygter, men... Jeg har ikke flere skud. Flere våben, skulle jeg til at sige. Så, nu er der lidt der. Åh, for helvede altså. Han døde da ham der. No, you son of a bitch. Fuck, de er til ham, de der. Hvad siger du? Oh, fuck. Åh, det var en granat eller et eller andet. Et hækshyl. Kom nu. Kom nu, for helvede. Åh, han står kraftigt med. Hvad fanden er det for nogen, det der? Kom nu! De er sgu da farlige, det der. Er der flere tilbage, eller hvad sker der? Kom nu. Nu skal der bare dø nu, der. Hvor sygt, det der. Ja, skide godt. Skal vi ikke ind her? Er der noget... Noget loot til mig? Nå, for satan, vi skal ikke ind der, vi skal op her. Eller, ikke op, ned her. Jeg vil skyde på, det ham der, det er min gode ven. Skal vi den her? Hvor smartis. Skal vi vel ind her? Ja, ja, ja. Jeg synes, det er et mega fedt spil. Altså, jeg synes sgu, der er knald på. Det er sådan lidt snigmorder-agtigt. Eller, jeg er godt snigmorder-agtigt. Og så... Fuck, man. Vi skal redde ham der nu. Ved at skyde på. Min gode... ven. He's dead!
Du vil sgu ikke dø, hva? Kom så. Sådan der. Hvor kæft, hvor tog det lang tid, det der. Sådan der. Godt lavet, mand. Vi skulle lige redde vores ven, mand. Men nu tror jeg lige, vi løber væk her. Og så tror jeg, at jeg er færdig med den her optagelse her. Og så kan I stay tuned for mere Metro Last Light. Hvad sker der nu? Nu går det da hele kaos. Nu tror jeg det nu. Guys, tak fordi I så med. Og bliv hængende for mere Metro Last Light. Så vi ses. Hej hej.